Skal vi gøre det? Ja! Ej, nu bliver det fedt. Heat 20. Gør klar. Lad os lige få noget larm i front. Heat 20. Giv mig det! Skal vi lige have Siemens ind? Vi tager Siemens ind her. Alle med Siemens ind i front. Der var ingen, der sagde, at der ville være mudder herude. Kommer ikke derovre til? Vi prøver. Prøv at se, om vi kan. Hør det så. Jeg kan sidde på min skulder. Ja.
op. Der er Niklas, der skubber dig ind. Hold inden. Ja, jeg har taget sidelæns op. 3, 2, 1, nu! Tak! Ah, hold fast i mig! Jeg er fandt tilbage. Sådan! 1, 2, 3, nu! Der var ikke helt lov for sand. Lidt længere ind, kan vi nå. Skal du have hjælp? Du får bedre fat på min anden hånd. Sådan.